Oi, bruv. Listen to some stumpsy. Stumpsy, innit? Fuck, man. Jeg spiser pizza for første gang i dag. Det gør mig til en pizzamis. En pizzamis. Det er for varmt. Jeg spiser pizza. Hvorfor den 28? Hvad? Little bank, but that's okay because I am still very pretty. Exactly why you light me up in... Når I sender os en snap, og vi ikke svarer på den, så send en til. Det skal du ikke gøre. Hvis hun læser din snap og ikke svarer på den, så skriv til en shabab og inviter ham ud på en kebab. Meget bedre. Du får meget bedre ud af din tid. Din tid har også værdi, min kære bror. Mand dig op. Hvis en pige afviser dig, du inviterer shabab ud på kebab, forstår du? Så man kan ikke være med enig mand. Mandemand. De kan lide benhårde mænd. Mænd, der ikke er desperat. Mænd, der er mænd. Mænd, der kan undvære i stedet for noise. Hvis hun kan spille kostbar, så er du eddermame også kostbar, min ven. Ikke vær desperat. Vær en tålmodig ulv. Det er kun hunde, der løber efter den første knogle, de ser. Og ulve, de er tålmodige, de venter på den rette bytte. Så vær en ulv, min kære bror. Og ikke være en lille køder. Ikke være en lille køder, mand. Forstår du, bror, mand? True. Men da Filippa der, hun er så også bare mad cringe. What? So no, I don't want your number, no. I don't want... Jeg kan lige han skriver, hvis min søn vil være homo. Altså, det er ikke et valg. Far, jeg lige beslutter mig for, at jeg gerne vil være bøs. Fuck, hvor mange fødder, mand. Fuck. Nam. Det var, at have mad munchies på til en fødselsdagsfest. Jeg var fucking stiv, mand. Nå, no. Okay så. Bare okay. And I'm fuck ja, yeah, jeg er præcis, som jeg skal være. Good. Tjue far, mand. Sig undskyld. Hjem til det land, vi gider ikke have dig her i Danmark. Okay, giv mig den billet. For det første, så er jeg ikke racist. Det ved jeg, man bliver nødt til at sige i dagens Danmark, specielt som hvid. For det andet, så synes jeg, du har behov for at vide, hvad forskellen på et tilbud og en ordre er. Et tilbud, det vil være, hvis han sagde til dig, jeg betaler gerne din billet, så du kan komme ned til dit hjemland og besøge din familie og din slægtning. En ordre, det er, når han siger til dig, skrid ud af landet og bliv væk. Kan du have en god dag? Hjem. Jeg er tjovlet med. Fuck me! What was that? Who watched something inappropriate? Fuck me! Det kunne da bare være rart, hvis... Goated! Ben & Jerry, bror mand. Det smager rigtig godt. Vi slog lige en lille skid, bror mand. Kok jo, bror mand. Det smager kok. Rigtig godt. Kok jo, bror mand. Kok jo. Jeg bor den hele kok jo, bror mand. Kok. Jeg er egentlig... Kok jo, bror mand. Kok jo. Jeg er en lille skummemis. Jeg har lige været ude og tis. Så skal jeg fjerne en masse skæg. Ja, ja, ja. Jeg er en lille kærlighed. Så er det bare Lars, mand. Hej, kamera. Pizza til morgenmad, bror mand. Kom her.
Han kækker bare den der. Frikadellebror, mand. Hvor meget mad får den mand lige? Det smager rigtig godt. Det smager lidt af frikka. Og dille. Altså, en dille, ligesom jeg har mange diller. For jeg er lidt... Hvad fuck spiller Minecraft på en PlayStation? Jeg er en pølsevis. Hvorfor har han så meget fucking mad? Jeg har en pølsebror, mand. En pølsehaps. Det er fordi, at... Jeg er en pølsemisser. POV, you're my new friend and we're chilling at my house. My god, what the fuck are you doing? Get out of my house right now! I forgot to mention, you tried to poison my dog. Det er for mig, at jeg bliver forelsket i sit Tinder-match. How did I go from this? To this? Har du bare fået en ny trøje? Nej, Jenny Ræ! POV, du er Carsten, der er træt af sit liv. Nu skal vi lige have en ting på det rene. Det er helt okay at være homoseksuel. Okay, tak. De har lige så lov til at være her, som dig og mig. Men når sig selv er homo. Kan I fatte det? Nej. Ellers så kan I scrolle videre. Vi ses. Det havde jeg også tænkt mig at gøre alligevel. Jeg fornemmer, at der er jumpscare på den der. Og vi ikke svarer på den, så send en til. Når vi siger, at I skal holde jeres kæft, så skal I bare holde jeres kæft. Tjo. Så jag glömde att glava allt. Me encantan los libros y este sótano es un verdadero tesoro. Yo soy el globo el estoy lleno de biblioteca. Soy el germen de pensamientos intelectuales. Okay, okay. Findes det hoved med i Fortnite? Fandme glad for, jeg skal... Jeg gruede op med sæson 1 og 2 og ikke chapter 1. Jeg vil sgu lige gerne have været den iPhone der. Hun faktisk gerne bræser ind i mig, ikke? Nå, Natasha. Hvad har du så lavet i dag? Ja, det vil jeg godt se. Jeg har ikke lavet skid. Og det er en nummerlægger fra min side, det kan jeg godt se, fordi jeg burde være ansvarlig og lave ting. Det har jeg. Jeg har sovet, og det er jeg stolt af. Nå, Natasha. Bah! Bah! Family friendly. Capri Sun, bror, mand. Mmm, det smager lidt. Fuck, det var det vildeste. Mmm, det er der nogensinde. Family friend. Det er Capri. Fuck, det var langt, mand. Og sunbror, mand. Det er fordi, vi er en solmis. Solmis. Capri sunbror, mand. Det smager lidt af Capri. Man bruger chokoladebror, mand. Men jeg synes, der er ikke for meget mad, mener jeg. Vi skal spise. Mabu, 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 den 20. december, bror mand, jeg har fået Toblerone. Hvorfor får jeg også TikToks fra den 20. december? It's... Ostemad. Ah, fucking god. Der er sild på min tidslinje, mand. Ost i morgen, mand, bror, mand. Ej, mere der er sild. Aaaaah! Jeg bliver håndet, mand! Det er bare ost. Det er fordi... Tak, sild. Smukt fra min for you page. Jeg vil godt se andet end dig, der spiser ostemad. I'm gonna show you. Jeg får ostemis, jeg får Janne Rig, og så får jeg Filipa på min tidslinje. Ærlig, mand. Jeg savser TikTok-snak.